Hej Mia, du får lige her et par kommentarer. Det første hernede, det er jo en der til nogle træffen være. Der har vi nexus, altså verbum og subjekt. Og så er det her jo objekt og schauspiller og handkøn, så du skal have rigtig artikel på. Så er jo en præposition at styre dativ, så du skal have dativ endelse på her. Og sein bøjes jo som om der stod egen. Ikke? Så dativ hun kan have egen er, så derfor skal det hedde sein. I denne tekst, inden kan styre både akkusativ og dativ. Du har valgt akkusativ, men det er jo ikke nogen bevægelse, vi har her. Ja, wenn er Frühstück essen, det kan man godt sige, men man bruger på tysk meget sit verbet frühstücken, wenn er frühstückt. Det betyder at spise morgenmad. Så sætter du verbet her til sidst. Det er vi jo ikke så glade for, fordi det er jo ikke en ledsætning. Adrians mutter ruft ihn an, og det er jo løst sammensat. Så har vi her, han skal fortælle, det er jo en infinitiv, der skal stå sidst i sætningen. Og hvad er det, han skal fortælle? Han skal fortælle, at han har ændret sit navn, rigtig fint med endbøjning. Til hvem skal han så? Til sin mor, så hun er altså hensynsledet, det skal stå i dativ, så derfor skal du have dativ endelse på her. Hun svarer, at han stadigvæk var hendes søn. Der er jo ingen grund til, at det her det skal være datid. Så den må du lige lave om til nutid. Her er alt godt. Jeg er, hvad er det? Er alt, hvad er det godt? Så det her det er subjektsprædikat, fordi det er populativt verbum. Og når vi har et adjektiv, der står alene som subjektsprædikat, skal det ikke bøjes på tysk. Når de har en tekst fra en tyrkisk forfatter, vil de henvende sig til ham, tror jeg du vil sige, werden sie sich bei ihm melden. Den her sætning hænger ikke helt sammen. Melden sie sich zu ihm. Det bliver nok forstået. Her der ser du så et komma, det er ikke fordi det er nogen stor fejl, men du kan se her, at vi har subjekt og verbum, så har vi subjektsprædikat, ikke? Og der er ingen grund til, at det skal stå et komma mellem verbet og subjektsprædikatet. Han forsøger at integrere sig, der mangler vi at sige, ikke? Integration, de der ord, den er portion af hundkøn. Og det er jo også subjekt her, du har valgt noget hankøn. Akkusativ, det går ikke her. Det er også når man føler sig, at man hører til, wenn man sich einer zugehörig zu fühlen. Ja, der er du ude i en lidt kompliceret sætning her, ikke? Men i hvert fald har du et subjekt her, og så har du en infinitiv. Altså du skulle nok i hvert fald bøje verbet, når man føler sig. Så er det godt, du har de der begreber. Mit, det er jo en præposition, der styrer dativ. Der er jo flere kulturer, ikke? Dativ flertal. Og så skal du ikke skrive verber med stort. Og sådan en sætning, det er jo ikke en spørgende sætning her. Så når hovedet indleder sådan det, så er det en ledsætning, skal du have verbet til sidst. Og jeg kunne også lige have markeret der, fordi han vælger den tyske kultur her, ikke? Hvad vælger han? Vælger den tyske kultur, det er akkusativ, det er genstandsledet, så det skal være akkusativ. Og så losverden, det man bliver fri for, det skal stå i akkusativ. Så derfor du har valgt dativ. Men det er rigtig fint meget det du laver med her.